Jamen, han bagtalte meget, synes jeg. Han var et dumt svin. Jeg synes, han var for meget. Ja, var da sådan lidt en slangeagtig, var han ikke det? En kynisk person, meget beregnende. Arrogant og træls og smadret irriterende. Jeg er mere skuffet over medierne, og nogle gange synes jeg også, at aviserne de går langt under billedstedet. I 1999 kom Martin Wellenbo hjem fra Robinson-ekspeditionen. Han blev mødt af en mediestorm, men Martin havde ikke forventet en orkan. Man må gerne synes, at jeg var strategisk. Man må også gerne synes, at jeg var for hård, eller jeg var en dum skid i 99. Men det, fra derfra og så sige en masse grimme ord og gå under billedstedet, jamen det synes jeg bare ikke hænger sammen. Kan du huske den første overskrift, som ikke var så positivt om dig? Ja, det var jo Se og Hør, der lavede den hade Martin. De snød mig jo. De sagde, at de ville gerne lave en idolbuket med mig. Så det var da frygteligt at se sig selv på en side, hvor man skulle tro, der skulle stå idol. Hvad sagde du? Hvordan reagerede du? Jamen, man bliver da stødt over, ked af det, og tænker, at det kan ikke passe det her. Nu er jeg bare med alle til show. Men det var ikke kun Se og Hør, der udstillede Martin. Hele den kulørte presse var efter den dengang 27-årige valenser. Det tog han konsekvensen af. Så det er også derfor, jeg siger til mig selv efter en hadplakat, at hvis det er sådan, de vil have det, så må jeg jo lige lære det først. Derfor trækker jeg mig helt ud af mediernes søgelys i 4 måneder. Hvis jeg møder ikke ret godt, så kommer jeg ikke ud af døren. Fordi jeg gider ikke med byen med vennerne, og så bliver svinet til. Fordi så har man en sårbar dag. Jeg gider ikke ned i Føtex og købe en liter mælk, hvis jeg ikke gider at høre og blive svinet til. Men hvad synes du om, at nærmest største af den danske folk gik med på den bølge? Jamen, det var da skuffende. Det var da skuffende, men der kan man jo bare se, hvor stor en magt medierne har. Jeg kommer bare fra Vejle af, som en ganske mild dreng, der var med i reality show. Så jeg kender slet ikke mediernes magt og deres manipulation på det tidspunkt. I sin tid alene lærte Martin både mediernes spilleregler og egne forholdsregler. Jeg skrev meget ned. Jeg skrev ned, hvem jeg havde sagt, hvad vi gjort, og finde ud af, hvad den kronologisk er. Og så kunne jeg også se mange gange, de kronologiske ting, jamen præsten, de klippede lidt rundt i det, så det passede til deres fordel. Og præsten, de sagde et eller andet, eller spurgte om noget, så jeg vidste jeg ikke, hvor meget de kunne manipulere med det. Men alle de her ting skulle jeg sætte mig og finde ud af. Jeg skulle ind i en helt anden verden, end, som jeg slet aldrig nogensinde har beskæftiget mig med før. Det er de jo meget snu, fordi så ringer de bare til mig og siger, at Dan, han har lige sagt det om dig. Det er så ikke noget pænt, han har sagt. Men så siger de jo bare, hvad synes du så om Dan? Men jeg har jo så gjort, men det gjorde de første gang. Men anden gang, der sagde jeg til journalisten, det tror jeg ikke på, så jeg ringer lige til Dan og hører, om det er rigtigt, det han har sagt. Så knalder de røg på først. Fordi de ved også godt, at det passer ikke, det de lige har sagt til mig. Men de forsøger bare at skabe en konflikt. Følte du dig udnyttet af pressen? Ja, meget. Men det er ikke kun BT, Ekstrabladet og Se og Hør, der manipulerer. Kan du huske Martin Haderne fra starten af indslaget? Jeg synes, han var okay. Men han er faktisk meget stille og rolig. Gjorde et godt stykke arbejde. Jeg har ikke noget imod ham. Jeg har ikke snakket med ham overhovedet. Men han var god til at deltage i de der forskellige konkurrencer, der var. Men egentlig så spillede han jo egentlig bare spillet, og det gjorde resten ikke. Så det var egentlig mest det, men det fik ham til at virke kynisk.